Hej, godt du kunne komme. Jo, tak. Værsgo på plads. Mange tak. Nå, du har måske lidt ondt i maven. Ja, altså jeg er jo gravid, men jeg synes bare, det er ligesom om, jeg ikke er sund. Nå, hvordan går det så? Jo, men jeg synes egentlig ikke, det går så godt. Jeg synes, det bliver hårdt på arbejde, og jeg begynder at få mere ondt i ryggen. Nå, ja, du arbejder ved rengøringsfirma. Jeg får simpelthen så ondt i ryggen af det her. Så skal der vaske gulv. Og for se, børnene, de sviner bare hele tiden. Og der er sne derude. Jeg gør det helt alt for skidt. Og de kan slet ikke finde ud af at rydde op for sig. Der er bare... så får vi så meget mere arbejde, og med den her mave, så får jeg bare så ondt i ryggen. Jeg kan ikke gøre noget. Og jeg er så bange for, at der skal ske mit barn. Ja, og jeg synes, efter jeg har fået den her mave, så gør det bare mere og mere ondt i min ryg, fordi den er jo ved at blive lidt stor. Ja, dyrker du din motion hver dag? Nej, det synes jeg ikke rigtigt, jeg kan. Du har ikke lidt tid og overskud? Nej, og jeg har jo også min familie derhjemme, og jeg synes ikke rigtigt, jeg kan få tid til det. Du skal lige så plads her en gang. Det er svært med den her mave snart. Ja, du er ved at blive stor. Ja, det er præcis. Jeg tænker lige en refleks en gang. Ja. Ja, meget fint. Hvis du lige tager noget tilbage igen. Jeg synes, den er også begyndt at barke sådan lidt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om din kost. Hvordan ser det ud? Altså, vi har jo meget travlt, og tit så bliver det bare sådan noget, at vi lige køber lidt ind i Bilka, og så nogle gange færdigret måske. Og Ja. så kører vi måske lige forbi McDonald's og sådan noget. Vi har hørt, at babyen godt kan godt af McDonald's. Spiser du slet ikke sådan noget grøntsager og frugter? Jo, altså, de burger der er jo salat og... Det er slet ikke nok. Nej, så når vi så kører sådan nogle indbagte rejer og kylling og sådan noget, så står der også der både af ærter og porre og sådan noget. Og der står både for fedt og protein og kulhydrater, så jeg regner egentlig med, at jeg får det, jeg skal have. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du gik hjem og læste den her, for det er nemlig med sundhed. Okay. Der står alt det der, hvor mange grøntsager man skal have, og hvad der er i hvad og sådan noget. Og det er rigtig godt for din lille baby. Så jeg spiser ikke nok grøntsager? Nej, overhovedet ikke. Du skal godt tænke på, at alt det, du køber McDonald's, det er jo ikke så sundt. Altså. Nej, men der er jo salat, tomat og agurk i. Ja, men der er er det så ikke meget... nok til en dagligdag? Så? Nej, overhovedet ikke. Nej, men så må jeg læse den her. Ja, du må hjem og komme i gang med gryderne. Ja. Jeg ved godt, det er usundt for mit barn. Men altså, jeg får bare en frihed af den her cigaret. Og jeg tror, ja, lægen han siger, at det ikke er sundt, men jeg kan godt lide at ryge. Det giver mig en afslappet fornemmelse, og så er jeg heller ikke stresset. Hej. Hej. Værsgo til plads. Jo, tak. Ja, du er så... Er det 2 måneder hen? 2 måneder, det kan ikke gøre det. Jeg tror, jeg har 3. Okay. Hvordan går det med dit arbejde? Det går rigtig godt. Ja. Jeg sidder bare stille hele dagen, så det påvirker det ikke så meget. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men du kommer også ud for rørt dig, ikke? Ja, jeg løber. Hvor mange minutter om dagen tror du cirka, du rører dig? 2 timer, hvis jeg kan gøre det. Okay. Hvordan ser din kost ud? Altså, vi spiser meget varieret derhjemme. Ja, vi får grøntsager og masser. frugter. Fordi jeg skal være sikker på, at den her den bliver godt opfostret. Godt. Nu når du har gang i så mange ting, så føler du dig slet ikke stresset. Jeg kan se her i din journal, du før har skrevet om, at du følte dig lidt presset en gang imellem. Jo, det kan jeg godt, men det er fordi sport det indgår så meget i min hverdag. Ja. At jeg ikke kan få plads til alting. Ja, men du må også huske, at du kan heller ikke klare at anstrenge dig. Ja, men det ser jo meget fint ud det hele. Bortset fra, at du føler dig meget stresset, og du skal måske tænke lidt mere over at stresse af. Ja. Så jeg synes faktisk, du skal have den her bog.
Barns Sandhed. Ja. Og der står mange af de ting i.